Hej, jeg hedder Chai, og jeg er primært kunsthåndværker ude i glas. Lige nu har jeg et galleri i Ebeltoft, hvor jeg sælger mine egne ting og min mands, som døde for 2 år siden, men der er stadig gode ting tilbage fra Finn. Og jeg har også taget en uddannelse som multimediedesigner et par år siden, så jeg har flere strenge at spille på, og især som kunsthåndværker, hvor man har været selvstændig i lang tid, så har man faktisk berørt rigtig mange sider af erhvervslivet. Altså, passion, det er jo et vidt begreb, og det dækker jo over mange aspekter af livet. Arbejdsmæssigt er min passion, det er stadig kunsthåndværk, og at det har en berettigelse, fordi der har været en tendens i mange år, at design ligesom fik en prominent plads, både verbalt, men også i medier og i produkter osv. Så alting blev design lige pludselig. Man skal huske på, at god design, det kommer også fra et godt kendskab til materialer. Og det er, hvad jeg betegner som et godt kunsthåndværk. Det er, at man kender sit métier eller sit materiale. Så det er min passion, det er at have et kendskab til det materiale, jeg arbejder med. Og det kan være glas, og det kan være pixels, eller det kan være hvad som helst egentlig, eller mennesker for den sags skyld, fordi det er dagligdagen, der ligesom tegner livet. Det er problemer, der inspirerer mig, fordi det er altid spændende at se, om man kan løse ting, som udfordrer en. Så jeg synes, problemer i sig selv er spændende, og de er til for at blive løst. Og det er det, der samtidig driver værket, også når jeg designer ting, eller bruger jeg selv ordet, eller producerer ting, det er, hvad har jeg selv brug for? Og det kunne være et lille vase til de blomster, datteren kommer med om foråret, hvor hun hæver hele de små søde forårsblomster op med rod og det hele, så kommer og siger, værsgo mor. Og så har man ligesom et behov for en lille bitte vase, og enten tager man æggebæret eller snapseglasset. Og jeg havde altså brug for en lille fin vase til den meget, meget kærlige buket blomster, jeg fik af min datter. Så det blev det, jeg lavede. Kunsthåndværk har ikke været et fokus i mit hjem. Jeg kommer fra Saxogade på Vesterbro, og jeg er opvokset i en ganske almindelig arbejderfamilie. Og på et tidspunkt, der rejste vi så til Australien, udfordrende land. Da jeg kom tilbage til Danmark, jeg valgte kunsthåndværket, og jeg valgte faktisk keramik til at starte med. Og gik der på Linnégade og lavede keramik, og havde det egentlig okay med det, indtil vi blev introduceret til glas. Og så ved jeg ikke, om I kan forestille jer, at der står en glasovn, og der står buldre, og der står varme, og der er ild og sol. Og det er ligesom den australske sol. Og der er varme, og der er simpelthen en intimitet også, fordi du er meget tæt på dine medstuderende. Så det var meget besnærende, det miljø og varmen, og så selve arbejdsformen, som I kunne forestille jer glas. Det er sådan et specielt materiale, som ikke har noget struktur. Det er morft. Så det er faktisk ligesom at lave hjemmesider. Der er kun den struktur, du giver det. Og det er faktisk en kæmpe udfordring, fordi jeg kan godt lide kaos, men jeg kan også godt lide at beherske kaoset. Og der er der en enorm udfordring i glasset. Og der blev jeg faktisk bit, kan man godt sige. Og det var ligesom lidt af en forelskelse, fordi der var så mange ubekendte, og jeg blev så fascineret. Så jeg blev fanget af det. Og det blev jeg i nogle 30 år, faktisk. Og jeg kunne godt stadigvæk blive ved med at lave glas, hvis min krop ville. Det ville den så bare ikke, desværre. Min ryg ville ikke mere. Men så spændende er det, og så udfordrende er det, at der er altid noget, du kan opdage. Der er altid udfordringer. Der er altid lige et skridt videre, og du kan faktisk blive ved med at udfordre dig selv og opdage noget nyt og lære hele tiden noget nyt. Så det er et materiale, som man aldrig bliver færdig med. Ebeltoft er for mig en lille, hyggelig by, og det siger jeg fuldstændig bevidst, det der ord, hyggelig. Det er meget dansk. Jeg har valgt at blive i Danmark, selvom jeg godt kunne flytte tilbage til Australien, men jeg har valgt at blive her. Det er lidt tilfældigt, at jeg kom til Ebeltoft, fordi der var et job hos min mand. Han var ikke min mand på det tidspunkt, han var faktisk min gamle lærer i glas ind på skolen. Og jeg startede med at arbejde for ham
som en som assistent i glas, og det var tilfældigvis Ebeltoft. Det viser sig så senere, at hele min mors familie stammer fra Ebeltoft, og det vidste jeg ikke, da jeg kom. Det er så gået op for mig siden. Så jeg har faktisk en form for historik med Ebeltoft, men det er ikke noget, jeg dyrker, men jeg synes bare, at den er sådan lidt kuriøs. Fællesskabet som sådan, det er på mange planer i form af glasset. Min mand, Finn Lyngård, har startet Glasmuseet i Ebeltoft. Han var initiativtager til det, og jeg stod selvfølgelig på sidelinjen og i baglandet, fordi en ting er, at man har en dyr hobby, der hedder Glasmuseet, og en anden ting er, at vi så også skal leve ved siden af, og det gjorde vi så ved et fælles værksted. Vi blev så omsider gift, og vi har også fået en datter, Eva. Men Glasmuseet og glasset har udviklet sig i Ebeltoft, og det har udviklet sig til at blive et fællesskab på den plan, at vi er kolleger, der arbejder, vi har værksteder rundt omkring, og vi er ikke konkurrenter. Det har vi gjort meget ud af at gøre opmærksom på, at vi er kolleger, vi laver hver især vores produkter, vi hjælper hinanden, vi snakker sammen, deler mange ting, assistenter, eller hjælper hinanden, hvis vi løber tør for en farve eller et eller andet, og også rent fagligt kan vi være behjælpelige med hinanden. Og så er der også det fællesskab, der opstår omkring museet. Der er mange frivillige, der arbejder på museet. Og der er opstået en fantastisk følelse af ejerskab fra den lokale community, eller hvad hedder den, lokale samfund. Der er opstået et ejerskab af museet, netop fordi de er frivillige, og uden dem ville museet faktisk ikke fungere. Så der er en interessefællesskab, der er et fagligt fællesskab, og ud af det er der kommet et socialt fællesskab. Man har fået en adopteret familie, kan man sige. Så Ebeltoft er godt nok en lille hyggelig by, men det rækker ud i verden, netop fordi Glasmuseet også er internationalt. Så hvis jeg sidder alt ganske stille på min stol, så kommer hele verden forbi på et eller andet tidspunkt.